Så er vi oppe ved Brøndby Lillelunds julemuseum heroppe ved Brørup, hvor det er så udstillet fra De Nattergal ved julekalender. Alle rekvisitter, det er originale rekvisitter fra filmen, højt på propel, når så små ulykker, ovlet, bunken, og så er det øltøn. Så går vi videre her, og til hvordan opbygningen er herinde. Det har Lian og Benny fået lavet kanon godt det her. Også her, telefoner og hele her. Det er jo totalt bygget op, ligesom de har ramt det hele ind fra helt af. Det er bare fænomenalt det her. Så kan jeg komme ind i selve kulissen. Og med mistelten. Køkken her. Benny, han sagde, hun skal have den sidste frikadelle. Husk at det er kanon. Altså, det er jo kanon det her. Kom til at se det før. Man kan desværre kun komme til at se det her i år. Så må vi se, hvornår vi kan igen. Så det var tak herfra.